Okay, kom så nu, gutter. Så er det klart. Nej, vi har ikke hørt det, gutter. Men vi hvorfor er høns, de ikke ligger af? Eller hvorfor de ligger af? Ved I, hvorfor de ligger af? Ved I, hvorfor de ligger af? Det er så godt nok tidligt. Om så tør det med at op på en lang række efter hinanden i den der i hinanden. Det er ikke rygepause, nu vel? Nej, det får der ingen tekst over. En lang række skraldemænd. Er I klar? Vi starter med at strække os. Nej, kom nu, I ligner jo som pensionister. Altså, hvad tror I, det er plejehjem det her, eller hvad? Og vent, jeg får en idé nu. Kom, vi strækker os efter en øl! Stræk jer! Stræk jer efter øl! Øl er herovre nu! Den er herovre! Ja, det er godt! Godt, skraldemænd! Vi skal til at svinge kosten! Undskyld, hvad er det, du er ved at lave? Kost. Det er ikke den kost der! Det er jo den kost herovre! Du er jo en skraldemand! Kom nu! Det bliver en lang dag, det her, hva'? Feje, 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 feje. Has! Og grin! En gang til! Feje, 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 feje. Has og grin, ja! Skraldemænd, nu skal I have fat i hver jeres skraldespande. Kom, lidt hjem! Vi er slet ikke færdige med morgengymnastik endnu. Kom så hernede i bagenden, når det godt. Kom nu, du er lidt mindre træt, den skraldespand. Godt, skraldemænd. I ved, hvor vigtigt det er, at vi ikke får nogen skader, så I må ikke åbne låget rigtigt nu. Men vi skal lige have gang i åbne og lukke musklen. Kom! Godt, skraldemænd. Ikke om at åbne låget endnu, vi skal ikke have nogen skader. Vi skal først have åbne og lukke øvelsen. Godt, skraldemænd. Er I klar? Godt. Først så åbner vi låget, og vi lukker låget. Vi åbner låget, og vi lukker låget. Og den anden. Åbn låget, lukke låget. Åbn låget, og lukke låget. Nu med tempo. Åbn låg, åbn låg, åbn låg, åbn låg. Det ser godt ud af I lover, skraldemænd. Godt. Vi skal lige have samlet noget skralder. Pluk, kom. Samle skrald. Samle skrald. Oppluk, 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 pluk, skrald. Godt, skraldemænd. Vi skal lige have en rengøringsklub, så vi kan gå til pause lige om lidt. Først så laver vi lige tornaden. Pas på, vi fyrer skraldespand. Kom. Rundt. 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 Og den anden vej rundt. Rundt, tornaden med rundt. Hjem. Kom så, skraldemænd. Jeg ved ikke hvad. Altså, hvis I ellers har kommet til et glimrende eksempel her, så var det allerede klart. Så I kan tage i benene endnu mere, så vi løber rundt i en lang cirkel. Kom, rundt I går med, rundt, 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 rundt. Kom nu. Tror I ikke, de kan gøre det bedre, børn? Det tror jeg nemlig også. Jeg har fået en idé igen. Prøv nu med at gøre det en lang række herinde. Nu skal I kigge rigtig godt efter, fordi i dag, da I kommer på Peter Sabro Stadion, I skal være vidne til kampen om den store bøfsandwich. Som det ser. Har I set gården i dag? Den ligner en værre svinestil. Det skal vi have samlet op. Når I har samlet alt skraldet op, så må I gå til pause. Kom i gang! Ja, fordi de har lavet så meget. De har lavet så meget mor. Fordi de er lidt stille alle sammen. Se, hvor det roder. Okay. Jeg samler. Det var godt. Så det tager jeg lige her så. Ej, nu skal det, så de ikke blæser ind i
Så. Vi har bane nummer 1 lige her. Bane nummer 2 her. Bane 3 og 4 og 5 og 6 og 7. Og det er hurtigt snart, fordi publikum de sidder og venter. De er nemlig i dag. De skal overvære lysene om fuldstændig tjælsigt. De er opmærksomhed. De har ventet på det her i et helt år igen. Godt, Carmen. I kender reglerne. Den, der går først ned forbi mig, det er en fuldstændig i brødstop. Lad mig så se nogle gange i de ben. Er I klar? Ja! Er I klar? 3, 2, 1, 2! Ned forbi mig! Men skal vi se, hvordan vores gæster vil svine i blodet i dag. Den skal vi have samlet op, inden I kan komme til pause. Jo hurtigere samlet op, jo hurtigere kan I få pause. I bestemmer helt selv. Kom igen! Kom nu, Skalle! Slet ikke hurtigt nok det her. Den skal først få samlet 5 stykker skrald for en dyk i pausen. Kom så, lad mig se. 1. Kom nu, skraldemænd, vi ikke kan pause i dag, eller hvad? Altså, med det her tempo, så må jeg blive pensionist inden de bliver færdige. Kom nu, kom nu, kom nu! Godt, skraldemænd. I når ikke mere nu inden pausen, fordi jeg når ikke. Jeg skal have noget at spise nu, så I kører skraldespande hen på jeres position. Husk at holde dem helt rigtigt. Og så låser I hjulene, så de ikke blæser ind i alle gæsterne, der går i dag. Jeg vil se dem holde ordentligt. Vi har låst hjulene. Så er der pause. Vi er 5 minutter pause. 5 minutter pause nu. Jeg skal lige gå op, kan jeg se. 5 minutter. Sådan der. Godt, skraldemænd. Pausen, den er forbi. Godmorgen. Kom ud, vi møder på arbejde nu alle sammen. Kom, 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 kom. Kom så lidt tjept. Morgen. Er vi friske? Vi er klar til noget morgengymnastik i dag. Det ved I, der er vigtigt, så vi ikke får nogen skader. Kom så ned, alle skraldemænd, op på en lang række. Kom, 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 kom. Godt, skraldemænd. Som I ved, så starter vi hver morgen med at strække os. Kom, stræk! Stræk! Nej, kom ud, I ligner en flok pensionister. Tror I, det er et plejehjem, det her, eller hvad? Kom nu, tak. Jeg får en idé. Kom, vi strækker os efter en øl. Stræk jeres øl, den er herovre nu. Stræk, den er herovre nu. Nå, turen. Kom, vi åbner den. Og vi drikker. Godt, skraldemænd. Vi skal ud og svinge kosten nu. Kom i gang. Undskyld, hvad laver du? Ja, du skal ikke svinge den kost. Den er kosten, vi er ude skraldemænd. Du kan svinge ind på lørdag nede på bodegaen. Kom nu.
Godt, kom, så laver vi fejedansen. Er I klar? Feje, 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 feje. Kast og grib kosten. En gang til. Feje, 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 feje. Kast og grib. Godt, skraldemænd. Det så godt ud. Nu skal I ud og finde hver jeres container. Kom i gang. Få så fat i de container. Kom lidt, tjek, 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 tjek. Så undskyld, du er ikke noget pensionsalder, nu er du vel, så kom i gang. Godt, Kalle, ikke om at åbne nu, vi skal ikke have nogen skader. Vi skal først have åbne og lukke øvelsen. Godt, Kalle, med. Er I klar? Godt, først, så åbner vi låget, og vi lukker låget. Vi åbner låget, og vi åbner låget. Og lander. Åbn låget, lukke låget. Åbn låget, og lukke låget. Du kan tage mod. Åbn låget, åbn låget, og åbn låget. Åbn låget. Det ser godt ud i vores skraldemænd. Godt, vi skal lige have samlet os, skralder. Pluk, kom. Samle skrald. Samle skrald. Og pluk, og pluk, og pluk, og pluk, og pluk, pluk, skrald. Godt, skraldemænd. Vi skal lige have gang i benavlen, så vi kan gå til pause lige om lidt. Først så laver vi tornado, men kun i dyrs skraldespand. Kom, rundt, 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 og den anden vej rundt. Rundt, tornado, med hjem, kom så, skraldemænd. Jeg ved ikke hvad. Altså, hvis I alle sammen har fuldt til et glimrende eksempel her, så var vi allerede klar. Nå, hvis vi tager lidt rundt i en cirkel, kom, flip rundt i en cirkel. Kom, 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 så gør vi det meste, så gør vi kom til pause. Kom nu. Kom nu. Nej, nej, nej. Godt, jeg får en ny idé igen. Kom, vi skal op og finde Sørenbro Stadion. Vi har stadion nummer 1, vi er her. Stadion nummer 2, her. Er det 3 og 4 og 5 og 6 og 7. Og det er hurtigt stadion, fordi publikum, de sidder og venter. De er nemlig klar. De skal overvære byste om pølsandwichen til Landmændene, de er oplagt og parat. De har ventet på det her i et helt år igen. Godt, Skraldemænd. I kender reglerne. Den, der kommer først ned på bil 3, den er en pølsandwich i frokostpausen. Lad mig så se, kom gang i dit ben. Er I klar? Ja! Er I klar? 3, 2, 1, nu! Kvinderne bliver kontaktet med mig i frokostpausen. Men prøv lige at se, hvordan vores gæster bliver streamet i gården i dag. Det skal de have samlet op, inden de kan komme til pause. Jo hurtigere jeg samler det op, jo hurtigere kan I få pause. I bestemmer helt selv. Kom i gang. Kom nu, Skallen! Det går slet ikke hurtigt nok, det her. Den skal først få samlet 5 stykker skrald for en øl i pause. Kom så, lad mig se. 1. Kom nu, Skraldemænd, vi ikke har pause i dag, eller hvad? Altså, for det her tempo, så noget af det, så vi ikke de bliver færdige. Kom nu, kom nu, kom nu. Godt, Skraldemænd. Vi når ikke mere nu i pausen, fordi jeg når ikke. Jeg skal have noget spils nu, så I kører skraldespand hen på jeres position. Husk at holde dem helt rigtigt. Og så låser I hjulet, så I blæser ind i alle gæsterne i går i dag. Jeg vil se dem holde ordentligt.
det her, det er mit. Så har jeg oven i købet 2 helt fantastisk dygtige sønner. De skal begge 2 op og fri til prinsessen i dag. I skal da møde dem. Sønner! Sønner! Ja, så sandt som sagt, fader. Vi skal op og fri til den skønne prinsesse i dag. Jeg har hørt, hun skulle være meget smuk. Og hun kan synge, og hun kan danse. Ha, hun bliver mig en god kone. Ja, nej, hun bliver mig en god kone. Ja, det er rigtig godt. Hun bliver mig en god kone. Jeg har regnet mig frem til det, og hun bliver mig en god kone. Prinsessen, hun bliver min i dag. Det er skønheden, som jeg skal have. Har jeg ret? Hvad synes I? Det er mig, hun kan lide. Jeg vil læse højt for hende. En eventyr, jeg kan finde. Jeg vil regne mig frem. 2 plus 2, det giver 5. For jeg elsker prinsessen, det er mig, hun vil have. For han kan ikke det samme, vi er som nat og dag. Jeg er tallenes herremand, jeg er den bedste regner i vort land. Jeg er bøgernes mand. Alfabetet jeg kan. For jeg elsker prinsessen, det er mig, hun vil have. For han kan ikke det samme, vi er som nat og dag. Er de ikke dygtige? Mine 2 små uldklumper. Halløj! Halløj! Her kommer jeg! Halløj! Jeg elsker at lege med klodser. Derfor kalder folk mig Klodshan. De siger jeg ikke kan andet, men jeg ved jeg har den største forstand. Jeg er Klodshan. Kan gå til land og til vand. Jeg har mange idéer. Sagtens skal den her fjer. Hvorfor skal alting være så seriøst, hvis bare man kunne igennem livet? Ja, jeg har faktisk også selv skrevet. Nøj! Prøv lige en gang at se min bror. Og min anden bror. Hvorfor er I så fine i tøjet? Hvor skal I dog hen? De skal op og fri til prinsessen, Hans. Nøj, op til prinsessen. Så må jeg også med. Hun vil da ikke have dig. Nej, prøv lige at høre, din klodser prinsesse. Hør nu lige her. Enten så tager hun mig. Og tager hun mig ikke? Ja, så tager jeg hende alligevel. Ja, prøv Klods. Bliv du hellere hjemme. Ja, gårdens 2 bedste heste, de er alligevel afsat til dine 2 dygtige brødre. Ja, du kan få Tove, og du kan få Grete. Tak, fader. Tak. Jamen, hvad med mig? Hvorfor må jeg ikke få nogen hest? Jeg vil altså også have en hest. Bare en lille bitte hest. Men jeg har jo min ged. Min prægtige ged. Kan I børn hjælpe mig med at kalde efter geden? Kom så, ged! Kom så, ged! Kom så, ged! Kom
Ja. Det var godt givet. Ja. Kom, vi skal op til prinsessen i dag. Det bliver fantastisk. Du er sådan en god ged. Til prinsessen. Kom, du skal med op til prinsessen. Den er godt nok lidt en tung kraver. Oj, ja. Kom med mig. Kom så. En gang at se. Nej, det er fantastisk. Prøv lige at se den her træsko. Og her! Det lækreste bluder. Nej, det må jeg have i lommerne. Nej, det bliver prinsessen glad for, hva'? Nej, træsko. Stop til prinsessen. Kom. Halløj! Se, hvad jeg har fundet. Hvad skal du dog med alt det kravse? Ja, det giver dig sig selv. Det skal jeg da have med til prinsessen. Det vil hun da ikke have. Prøv at give det til hende og se, hvad der sker. Ja, bare prøv. Kom, broder. Kom, vi rider videre. Ja. Prinsesse! Der er stadig flere frier! Ej, jeg magter det ikke.
einen Augenblick. Oh, diese verdammten Nummern immer. Ich kann es nicht mehr ausstehen, dass die Prinzessin sich auch nie für einen entscheiden kann. Verdammte Nummer 81, das war gestern. Es ist auch überhaupt nicht möglich, da den Überblick zu behalten bei diesem... Oh, die Krise. Bewerber Nummer 141, bitte vortreten. Der Mai. Ist hier rein vorhin? Jeg havde en fantastisk kugleramme. Så kom Claus Hans hjem. Jeg skal notere den. Hvis jeg siger 2 plus 2, det giver 5 minus noget. Det skal også være et komma. Jeg kan ikke lave komma med. Men det er plus 1 plus 4. Det giver 4. Minus 4. En prinsesse i anden giver 2. Tag en kugle til dem. Vi kan regne sammen. Væk, du ikke! Du ikke. Gå væk. Bewerber Nummer 142, bitte vortreten. Det må så være mig jo. Og jeg havde tænkt mig, at jeg skulle læse de dejligste eventyr for den skønne prinsesse og læse de dejligste digte op for hende, for kun på den måde kan man få en ægte prinsesse. Der holder man den junge her. Ja, goddag holder man. Ja. Så. Das wird doch nie was. Gå væk. Hallo, prinsesse! Så er jeg! Junger Mann, Sie sind doch gar nicht an der Reihe. Godt nok varmt herinde, hva'? Jeg ved, det kommer fra anekyllinger. Nej, er det rigtigt? Ja. Så kan jeg få den her lækre kravstik. Ja, det smager godt bedre end fars. Ja. Ej, hvor er det fint. Har du noget, vi kan stege i? Ja, det har jeg. Det var den her lækre træsko. Ej, hvor er det fint. Hej, træsko. Har du en smørelse? Ja. Jeg har det her lækre blod. Unge mand, jeg må orientere dem om, at alt, hvad de siger, det bliver skrevet ned af oldermanden. Oldermanden. Gider I høre på oldermanden? Nej. Nej, det gider jeg godt nok heller ikke. Oldermandens plyder. Ja. Nej, man kan sgu få det her lækre plyder. Ollebolle. Ich muss schon sagen, junger Herr. Claus Hans, dig kan jeg lide, og dig vil jeg have.
også han kan hænge en bog. Dog det er han. Slut på den her diskussion, børn. Der er ingen nede i skraldespanden, det ved jeg. Er der nogen hjemme? Jeg ved ikke engang bruge min kræfter, men det er sådan, jeg har været skraldemand i så mange år. Synes I også, det var lidt sådan, at vente lige her det er hvorfor jeg var kendt. Det var faktisk Nej. Så lukker vi. Prøv at se. Nej, der er stadig lys. Skal vi ikke bare lade ham blive dernede i dag? Vi prøver med ned og kigge. Prøv at se, der er lys alt muligt. Vil du prøve ned? Jeg vil gerne hjælpe. Det tager du da gerne med, ikke også? Ja, det skal ikke nok. Den bliver åbnet igen, bare roligt. Jeg lover jer, I kommer op igen. Nå, så kan I bare gå hjem til børnehaven. Så tager jeg med tilbage, så kan han blive her. Ja, det kan gå i det. Jeg kan ikke bruge sådan en mand, der ikke kan regne sådan noget. Så tager du med. Yes. Kommer I egentlig fra en børnehave? Hej. Ja. Er det langt væk? Er I sikre? Nu er det sidste chance, vil I prøve? Nej, så lad I bare være.
Og I må godt røre ved mudderet, skipper. Ja, I må gerne prøve at gøre det for. Er det for klam? Ja, det er ulækkert. Så kommer det. Så sover jeg hernede. Til prinsessen. Sammen med min ven. Som ikke har det så godt. Hvor prinsessen hende af? Hvordan kunne du fange den der? Den der. Det var min kammerat, som fløj ind i et hus. Ej. Så sagde det BUM! Og så faldt han ned, og så prøvede jeg at redde ham. Men det kunne jeg ikke. Men hvorfor er der en af den snegle, der er kommet af? Jamen det var fordi, at da han fløj ind i huset, så krasse. Men han kunne ikke holde fast i noget. Og så faldt den af. Hvad er det for en Hjælp med, men det er faktisk, det kan jeg vise jer. Det er faktisk mit næb. Men det er fordi nogle gange, så mit næb, det er lidt hårdt at have på. Så tager jeg det af. Ligesom, nu kan jeg ikke tage det på selv. Vi sagde, hvor er prinsessen? Prinsessen, hvor er prinsessen? Hun stikker hele tiden af og hopper i vandflytter, og jeg ved snart ikke hvad. Hun er en meget vild prinsesse. Når jeg kigger i nogle af de skraldespande. Gå rundt og kigge i skraldespanden. Jeg er sikker på, at du kan finde hende. Tyld og mudder i en skøn værvælge, så har du hende. Tusind tak, min herre. Der vil du også ned til Magnus. Ned og se Kongens Hus. Du må godt komme ned i. Nej. Vil du ikke prøve det? Så kan man rigtig Kan jeg få dig til at prøve at tænde lyskæden? Jeg ved ikke engang, om den virker nu om dagen. Hov, det ser ud som om de kongelige batterier har siddet lidt løst i nat. Vil du prøve at tænde? Ved du hvad? Når jeg så lukker låget, så kan man se de lyser dernede. Og jeg har alle juvelerne og en krone, der er lavet af guld og diamanter. Kunne du tænke dig at blive konge lidt? Ej, må vi se, Agnes? Må jeg lige se dig? Wow! Du er en rigtig konge. Hvad er dit navn, kongen? Kong Agnes. Vil du synes om, hvis jeg bare kom hjem til dig og sagde, at dit hjem de var grimt? Jeg har brugt rigtig lang tid på at indrette det her med masser af hø og masser af kulderåder. Må lidt tænke lidt på dig selv, ikke? Ved du hvad? Jeg vil rigtig gerne være rockstjerne, når jeg bliver stor. Nu skal du høre, hvad jeg siger. Jeg vil rigtig gerne være rockstjerne, når jeg bliver stor. Du ved, sådan en, der spiller guitar og trommer og det hele. Er jeg stor? Så, vil det sige, at jeg godt kan blive rockstjerne nu? Vil det sige, at jeg kan fuldføre min drømme? Hvis bare jeg tænker på, at jeg vil gerne gøre det der, så skal jeg ikke høre på, hvad Klods han siger, at han bare vil ride på mig hele tiden. Men jeg kan blive rockstjerne lige nu. Vil du hjælpe mig? Nej! Nu håber jeg lige, at jeg har fundet dig. Ved du, hvad man kalder en, som hjælper en rockstjerne? Man kalder det en manager. Det er dig, som sørger for, at jeg kommer ud og spille og sådan noget. Jeg kan da se, at du allerede har skaffet et kamera her. Det kan da godt være dig, der har gjort det. Jeg tror da, at du er en god manager. Prinsessen, hun bliver min i dag. Det er skønheden, som jeg skal have. Har jeg ret? Hvad synes I? Det er mig, hun kan lide. Jeg vil læse højt for hende. En eventyr, jeg kan finde. Jeg vil regne mig frem. 2 plus 2, det giver 5. For jeg elsker prinsessen, det er mig, hun vil have. For han kan ikke det samme, vi er som nat og dag. Jeg er tallenes herremand, jeg er den bedste regn.